Det er den metode, jeg brugte, og så er han toastmaster, og så kører vi. Vi har arbejdet med pitche, hvor vi er kommet ind på AIDA-modellen med interest, attention, desire og action. Ja, som sagt, så er vi i gang med det der pitching der, og her i eftermiddag der kommer 19 mennesker op fra kommunen og skal se os fremlægge, så vi finder en endelig vinder, og det glæder vi os til. Hej, jeg er Andreas. Vi har haft innovationsdag i dag sammen med Hjørring Kommune, hvor vi har haft besøg fra en innovationslærer fra Aalborg Uni. Vi har lært noget om AIDA-modellen og Pitch Speech, og det har været meget lærerigt, hvordan man skal fremlægge sine problemformuleringer, hvordan man skal fremlægge sig bare generelt. Det, der sker lige i øjeblikket herinde, det er, at folk fra Hjørring Kommune, de var rundt og så hører grupperne, som I kan se. Og det, der sker efter det, det er, at der skal kåres en vinder, og det håber jeg selvfølgelig, det bliver os. Vinderen er... Gruppe 5.